Thomas, Munchu og deres fantastiske udøvere. Værsgo. Vi ser nogle forskellige håndtænkninger, men det er inden for den her. Optillingen er gået til forsvar og angreb. Her så vi så to anlæg på hinanden og forsvar. Jeg var næsten i tvivl. Slaget i måtten, det betyder, at man har overgivet sig, og den anden vinder. Hvis man kan nå følge godt med, så nogle af de teknikker, der bliver vist allerførst, der kan man se, at de er brugt til at forsvare et angreb med. Her er vi to bryster. Ja, der var det her klaret sig. Super godt.
rigtig meget øvelse at have lige præcis det slag, der skal til, for at man ikke rammer sin modspiller, og kun når lige man vil. Sådan skal det gøres. Man har næsten en form for en slags frikamp, hvor de begge to har hans på gården. Igen markerer en overvigelse ved et slag i måtten. Man kan ikke være i tvivl om, man skal ikke gå ind og gøre det derhjemme. Man skal lige træne det først. Jeg tror, der skal lige under Thomas' svinger, hvis man har noget foran, det går godt. Man kan se, at mange af teknikkerne der, hvor ham, der på sin forsvar, han udnytter sin angrebspartners kraft, så han ikke skal gøre så meget selv. Kun ganske få bevægelser, og så har han afværet et angreb fra en modstander. Træningsredskaberne bliver brugt, så man kan prøve at sparke igennem og slå på forskellige niveau. Her er opvisningen med Nunchaku. Man har forskellige øvelsesrækker med det også. Nunchaku kommer fra oprindeligt. Det havde vi også i gamle dage, hvor man tærskede halsen, man havde en lang pind, og så havde man lavet til at stå i halsen, så man fik skoene fri for strålen. Stor hånd til Wing Chun. Fantastisk opvisning. Og jeg ser, at vi har trænet rigtig længe på det her. Det var rigtig, rigtig flot. Tusind tak skal I have. Jeg håber på, at der skulle indlægges en lille pause, men vi er faktisk bagud. Så